I en cirkelformet indhegning skal der være 40 får. Der skal være minimum 1,38 kvadratmeter i indhegningen per får. Hvor mange meter hegn skal der bruges til at lave den mindst mulige indhegning til fårene? Yep. Og det første vi gør, det er at finde ud af, hvor stort areal de her får, de skal have at gå på. Og da vi har 40 får, og de skal have 1,38 kvadratmeter hver, så siger vi bare 40 gange 1,38. Så ved vi, at arealet skal være 55,2 kvadratmeter. Og så ved vi, at arealformlen for en cirkel, det er pi gange r i anden. Og vi ved jo, hvad arealet skal være, 55,2, så det smider vi ind. Og så isolerer vi r, som vi så skal bruge senere. Og den bliver så beregnet til at være 4,2, sådan cirka. Så kender vi jo også omkredsformlen for en cirkel, som er 2 gange r gange pi. Vi har allerede isoleret r, den smider vi ind, og så har vi kun en ukendt, som så er omkredsen. Den beregner vi, og den er så 26,34 meter. Opgave B. Opstil en funktion, som beskriver den mindst mulige indhegning i meter per antal får. Indfør passende variable. Det vi skal gøre her, det er at finde en funktion, som beskriver omkredsen. Det første vi gør, det er at opstille en funktion, som beskriver arealet. Og den hedder så f af x er lige med 1,38 gange x, hvor 1,38 er kvadratmeter per antal får, og x er antal får. Det vi så gør, det er at sætte den funktion lige med den generelle formel for et areal, sådan så vi får, at f af x, eller at 1,38 gange x er lige med pi gange r i anden. Så isolerer vi r og får, at r er lige med kvadratroden af f af x over pi. Og det kan vi så putte ind i den generelle formel for en omkreds, og opstille en funktion ud fra det. Opgave C. Hvor mange får må der være i en 59 meter indhegning? Da vi nu ved, at vi har en funktion, vi kan bruge til at finde omkredsen på en indhegning, og vi ved, at i en indhegning, den skal være 59 meter, så kan vi sige, at vi solver funktionen, hvor den er lige med 59, og det gør vi med hensyn til x, så vi finder antal får.